Halløjsa, så er det sgu blevet fredag. Vi skal i gang med her blandet med ting sammen. Kan det drikkes? Det er så spørgsmålet. Kan det drikkes? Hvad har vi? Vi har Gatorade, blodappelsin. Og vi har Somersby, elderflower, lime. Det er også hyldeblomst. Og vi har organic mix, pære og mango. Sådan en lille fætter her. Så har vi også mash up, white tea and passion fruit. Sådan der. Og jeg streamer på twitch.tv/slacker.dk og twitch.tv/slacker.dj. Og kick.com/slacker.dk. Nå, lad os så se at komme i gang, sagde jeg. Jeg var lige ved at det kom fra det, så det er så lige en lystig sådan en sideskud, som jeg siger. At, se lige det her hernede i. Det ser helt videre lækkert ud. Så er det sådan noget mos. Der går mos i det i dag. Sådan der. Der er så noget mosfrugt her, sådan noget babyfrugt der. Jeg tror faktisk, så er noget som babyer, de får og så spise. Tror jeg faktisk. Så tager vi så noget Starbucks Triple Hot Espresso. Hot. I know, hvor hot det bliver, men kom her, der er I. Så har man lige så muligt der. Det skal nok blive rigtig lækkert, tror jeg. Du siger, jeg håber på det. Og så tager vi også sådan lidt Somersby. Hyldeblomst og lime. Hælder heroppe i. Sådan der. Det skal nok blive rigtig lækkert. Nu er spørgsmålet, om noget kan have plads til det hele i det her gang, vi har. Nå, så må jeg nøjes, som man siger. Hold da kæft. Det skummer. Det gør det. Jeg tror bare, at vi gemmer den der passion fruit, så. Der er simpelthen ikke plads til det. Der er ikke plads til det hele. Det er så, fordi jeg hælder det for hurtigt. Det var også sådan noget passion fruit i. Det er sæben lækkert, det her. Jeg snyder lidt, gør jeg. Så. Det er den her. Her i. Der ryster vi lige lidt. Jeg håber, der kan være plads lidt mere i. Jeg har det så nu, fordi jeg har fået rystet lidt sammen. Som man siger. Sådan der. Så skal jeg nemlig ikke mere i af det. Og tager man drikke det? Selvfølgelig gør man det. Det gør man da. Der skal lidt mere elderflower i. Sådan der. Skål. Nu ser jeg, hvordan jeg tager det. Smager faktisk rigtig noget. Så en god pærevælling, altså den ene eller anden, det ene neutraliserer det andet. Så jeg vil faktisk sige, at den her smager faktisk okay. Behagelig blød smag. Ja. Og det vi kan se i baggrunden, det er det gamle posthus i Kolding. Ja. Den får, jeg vil sige, den får 2 vaskebjørn ud af 6 mulige.
Det er den faktisk. Og jeg vil slutte af med at sige, husk at like videoen og subscribe til mig. Og læg en kommentar her nede i kommentarfeltet. Og tjek ud på twitch.tv/lagger.dk og twitch.tv/lagger.dk. Sådan der. Og det vil jeg bare slutte af med at sige, som altid, happy streaming. Vi ses igen om en uge tid. Ciao.